Jeg vil prøve ganske kort at skitsere, hvordan et typisk forløb ser ud. Men igen, det kan selvfølgelig individualiseres på mange forskellige måder. Et typisk forløb på diplomlederuddannelsen starter med, at man tager det personlige lederskab herover. Det personlige lederskab består af 2 moduler, hver på 5 ECTS-point. Det kommer til at dreje sig om i de her 2 første moduler, er alt det, der sker omkring dig som leder. Hvordan søren kan jeg blive bedre til at forstå og tolke mig selv som leder? Forstå de handlinger, jeg gør. Skabe mit eget ledelsesrum. Og ligesom få det der ledelsesrum ind under huden. Og ligesom forstå, at hvis ikke du udvider dit ledelsesrum, så er det nok ikke så mange, der gør det. Så de første 2 moduler inden for det personlige lederskab drejer sig om dig som leder. De næste 2 moduler drejer sig om, hvordan du er. Altså dig som leder, og det er igen 2 moduler, over for dine medarbejdere. Altså hvad er det for nogle dynamiske processer over for dine medarbejdere, som du kan sætte i gang? Der er både de klassiske og de systemiske værktøjer, du kan bringe i anvendelse. Så det drejer sig meget om i det her modul, det er simpelthen at skabe de rigtige forudsætninger, skabe processerne, sætte processerne i gang over for medarbejderne, men også sætte nogle processer i gang, der gør, at medarbejderne indbyrdes begynder at udvide deres kompetencefelt, udvide deres, selvledelsesfelt. Så det er de næste 2 moduler. De sidste 2 moduler i de obligatoriske fag, det er ledelsesorganisation. Og ledelsesorganisation drejer sig faktisk om, hvordan søren får vi så det hele til at fungere i vores organisation med mig som leder et eller andet sted her. Leder i et krydsfelt, hvor jeg både højst sandsynligt refererer op til en eller anden, refererer ud til nogle kolleger og refererer nedad. Hvordan søren laver jeg nogle gode strategier? Hvordan lægger jeg op til hele processen? Hvordan får jeg hele organisationen til at virke? Så ganske kort fortalt, så er det dig selv som leder, så er det dig sammen med dine medarbejdere, og så er det dig som leder, der skal få hele organisationen til at virke. Efterfulgt af de faste moduler, de obligatoriske moduler, så kommer der så 3 vandmoduler. Og der er forskellige muligheder for at tage vandmoduler. De giver hver 5 ECTS. Der er også 5 her, og 5, og 5, og 5, og 5, og 5. Og tilsvarende 5 nede på valgmodulerne. Det bliver så sluttet af med det afsluttende projekt, som ligger på 15 ECTS. Og det er et typisk forløb for en diplomleder. Dermed også sagt, at der er mange kombinationsmuligheder. Denne her kombinationsmulighed, eller den jeg har lige skitseret, det er måske den typiske, men der er også andre måder, man kan stykke det sammen. Så ret en henvendelse, hvis I vil prøve at måske stykke det sammen på en anden måde, og så få en rigtig god og grundig vejledning.